Okay, vi tager natriumfosfat, og vi tager calciumnitrat, og opløser først Der skal meget i. Ja, det vil virke. Ja. Du skal ikke bøje, du skal bare lade mig stå. Nej, vand i. I hvad? I dem her, prøv lige at se. Og hvad står der her? Hvad er det her? Det er helt almindeligt. Det er fosfat. Så det ødelægger jeres forsøg, hvis I bruger det. Jeg er ligeglad. Kan du se? Vi tager først natrium. Fosfat udvikler nu dit potentiale. Ikke også? Ja, jeg har potentiel energi, det er her. Ej, det har du ikke. Ja, du bruger den som kinesisk energi konstant i hvert fald. Opløser den med vand. Du har kommet til min lidt. Jeg ved ikke, hvad det er. Der skal være støv i det. Mere vand. Jamen, det er ikke. Det er det, men noget andet gør. Præcis. Og det er støvet, fordi det er tungdobbelt. Ja, men det er støvet. Så kommer der bundfald, hvis det støder, så kommer der Bundfald er lige så vigtigt som det støvet. Det er det samme. Det er det samme. Det ene er bare længere oppe i glasset. Nej. Rasmus, hvis det så er du bare begyndt med at hælde ting i. Nej, Rasmus, hvis det støder, så betyder det på et eller andet tidspunkt, så falder det ned til bunden, hvis det vand er sådan noget. Ja, så er det bundfald. Opløser vi calciumnitrat. Støvet gør det ikke. Det er eksperimentet for mig. Bundfald gør det. Og bundfald og støv er det samme, så støv gør det også korrekt. Der er stor forskel på de her to, ikke? Den er bundfald, og den er støv. Støv er bundfald. Men, se, det er to forskellige blandinger. Det er sådan, det er fordi, der er ikke mere vand tilbage i den der, der er der i den der. Opløser den med vand. Det er det vildt, vi har lavet noget hvid maling. Vandmaling. Smag på det. Skal vi filme? Ja, jeg siger bare sådan, det her det er forsøg nummer 324. Fosfor. Oxygen. Fosfat. Ja. Så Fosfor, fosfat. Natrium, fosfat. tager vi en pipette og Skal vi filme, blander Rasmus, vil du filme? ionerne, Fuck, du ryster med. Nej, men det er helt og så kommer der et hvidt bundfald.